sker der med de unge, der begår sådanne handlinger som i filmen? Der vil ske det, at hvis eller når de bliver fanget, så skal de til afhøring hos politiet, hvor en SSB-konsulent altid er med. Efter det, så vil der ske en opfølgende samtale i hjemmet, med henblik på, at kriminaliteten ikke skal gentage sig eller blive øget. Gruppepres på de unge til at begå noget kriminelt? Altså, vi mener, at ved de små kriminelle ting, der er der chance og stor risiko for, at der bliver begået gruppepres på de små kriminelle, såsom hærværk og stjæle ting, tyveri, butik osv. Men ved de større ting, der er sandsynligheden for, at der bliver begået gruppepres meget lille, fordi det kun handler om at komme afsted med så mange ting som muligt. Hvis de nu har begået alvorlig kriminalitet, såsom voldtægt eller røveri, hvad vil der så ske? Så vil der højst sandsynligt ske det, at de vil komme på den såkaldte ungdomssanktion, som er for unge mellem 14 og 18 år, som har begået alvorlig kriminalitet herunder vold, røveri og voldtægt. Den unge dømmes til et 2-årigt socialpædagogisk forløb i 3 dele. Først anbringes den unge i en sikret institution i 2-12 måneder. Derefter overføres han eller hun til en sikret døgninstitution eller andet egnet opholdssted, hvor der arbejdes med aktivering og hjælp til undervisning eller arbejde i cirka 12 måneder. Til sidst bliver den unge overført til ambulant regi, som er en organisation eller et arbejdsområde, som hjælper den resterende tid af de 2 år. Hvad mener du om straffene? Skal det være hårdere? Da antallet af unge kriminelle er faldende, og den kriminelle lavalder er blevet sat ned, så mener jeg ikke, at der er nogen nødvendighed for, at vi gør straffene hårdere. Da mener jeg, at de unge, der er under den kriminelle lavalder, bør straffes. Det er f.eks. en form for samfundstjeneste, som ikke er ligesom de voksne samfundstjeneste, altså en mildere en, eller velgørenhedsarbejde. Jeg synes ikke, at straffen bør være hårdere. Hvis de unge får berøvet deres ungdom, er der høj risiko for, at de kriminelle, når de kommer ud af fængsel eller institutionen, bliver kriminelle igen.